Hvad så alle sammen, og velkommen til The Forest. Vi har igen oppet kvaliteten. Dog er jeg ikke helt sikker på, at mine lydindstillinger er helt i orden. Det kan godt være, at jeg lyder lidt mindre, eller lidt lavere, men det må I skrive i kommentarerne. Det er først nu, jeg har lagt mærke til, at der hænger en mand her. Der hænger en mand lige der. Han hænger danglet. Lad os nu bare begynde. Tryk på continue, og så går vi bare ind i det her. Vi har loading-skærmen. Loading-skærmen, den har vi selvfølgelig savnet. Øksen. Mhm. Vi venter. Wow. Ja, nu kan jeg høre noget. Jeg kan høre noget. Men er der noget? Det er spørgsmålet. Come on. Hey. Ah, okay. Det her har jeg ikke savnet. Kan vi gå udenfor? Hallo? Er der nogen i hjemme? Fjern alt der græs. Mangler noget? Fjern det her. Fjern det. Mangler jeg en pind? Oh, den væltede. Ja, fuck dig. Jeg har fået at vide i en kommentar, at de her, de skal kaldes for Genji. Fordi at de er grønne, små, lynhurtige tingester. Og det kan jeg kun give dig ret i. Det kan jeg kun give dig ret i, marker. Så Genji, det er hvad de hedder nu. Ej, hvor de klamme. Jeg hader dem. Uha. Vi har nogle pinde her rundt omkring. Vi har nogle sten. Fuck dig, Genji. Uha. Og jeg kan ikke bære flere. Jeg kan ikke bære Genji. Hallo? Genji? Okay, vi har rigtig mange sten. Det er ved at blive lyst nu. Hvis vi nu lige fjerner de sidste ting, der står her. Fjerner lige de sidste blade. Det er bare Ninus. Åh, ja. Jep, der er langt ned. Så nu begynder vi at kunne se igen. Hvor er det bare fantastisk. Det har vi savnet. Det har vi. Vi har... Ej, jeg hader dem. Okay, vi er dækket ind i blod. Så hvad med, at vi lige løber ned og får det vasket af? Jeg tænker, at vi gør. Jeg fucking hader det her spil nogle gange. Jeg er sådan... Jeg bliver skræmt af fucking kaniner, altså helt ærligt. Okay. Hopper vi lige ned i vandet. Gør den med. Det måtte meget gerne blive sådan morgen, så man kan se, hvad man laver. Det kunne være fantastisk. Wow. Hallo, Ninus. Hey, Ninus. Hey. Du er heldig, Ninus. Jeg får dig næste gang. Det gør jeg. Skal vi lige se. Der var ikke nogen fisk. Jeg kan ikke se fisk, hvis der er nogen. Lad os nu bare gå på eventyr. Eventyr. Hvad har vi her? Okay, det er bare blad. Hvad har vi rundt omkring? Det er spørgsmålet. Vi har aldrig sådan rigtig udforsket. Vi udforskede sidste episode. Men der bliver vi så nødt til at vende om. Fordi der bliver meget, meget, meget mørkt. Det æder med mit højt træ, det her. Eller noget. Den er nice. Den ser nice ud. Dem er der mange af her. Okay, de er hvide. Nogle hvide bær.
Og nu slår vi det lige op i bogen. Sådan nogle hvide bær. Hvor har vi... Det var basics. Ja, de kan godt spises. Så gør vi det. Uha, okay, de var måske ikke lige de sundeste. Altså, de kan spises, så... Det gør jeg selvfølgelig. Han bryder så bare ikke særlig meget om. Åh, jeg tager skade. Shit. Okay, så er de ikke lige så sjove. De er ikke lige så sjove, når man tager skade. Hvad? Hvad sker der her? Hvad fanden er det? Hvorfor ligger den her? Hallo? Fuck dig, Sten. En flærgun. En tennisbold. Sten. En gammel potte. Aha! Vi har fundet liv. Eller, hvad der plejede at være liv. Hvad er det, der larmer? Er der et træhus eller et eller andet? Det kunne sgu da godt ligne. Helt seriøst, der er et eller andet. Okay. Så må vi finde ud af det på den hårde måde. Vi hugger træet. Nå, først så hugger vi det her træ. Kom så, ned med dig. Ned med dig. Træhuset kan ikke blive deroppe for evigt. Åh, det er godt nok et stort træ. Det var da vildt. Hvad er det, der larmer? Jeg kan høre... okay, der er meget tomt her. Kan du lige så godt tage nogle fisk nu, hvor de er her? Hvis man altså kan ramme. Det kan jeg tydeligvis ikke. Hallo, fisk? Hvad har vi her? Ej, der er bare et spyd. Så behøver vi jo ikke lave vores eget. Mere udforsk. Jeg går bare helt alene. Ligesom i virkeligheden. Med. Hallo? Hey, dude. Haha. Kan ikke bære mere. Og der er en bakke. Lad os gå op ad bakken. Lad os gå op ad bakken. Hvad har vi heroppe? Hvad har vi? Og der er langt. Lad os brække op. Hvad var det? Der var et eller andet, der løb. Ej. Det tror jeg så ikke lige, vi gør. Det tror jeg, vi går udenom. Ja, vi går udenom det. Vi går lige så langsomt udenom. Lige så langsomt uden... Wow. Er der liv? Hallo? Godt nok et nice sted. Hold op. Wow. Hey Genji. Fuck dig. Altså vi kan lave noget mere armor. Vi kan lige hurtigt tage alt det nu vi havde. Hvad tæppe? Åh gud. Hvad er det her nu for noget? Ej okay.
Så vi har fået ræb nu. Vi har ræb. Hvad har vi? Hvad har vi mere? Hold da op. Sikke et bål. Og vi kan ikke engang tænde for det. Jamen dog. Åh, der er mange pinde. Vi tager da bare alt det vi kan. Altså. Det er bare lidt uhyggeligt det her. Okay, der er rigtig mange pinde. Vi så en person her før. Hvordan kan det være? Vi så et eller andet, der i hvert fald ligner menneske. På toppen af bakken. Ved du hvad, vi kan lave sådan en chill. Der er mange derovre. Hvis vi stiller os her. Ved, nej. Hvis vi går ind her i bogen. Og så laver vi et lille hunting shelter. Perfekt. Og selvfølgelig skal vi bruge træstammer. Jeg håber ikke det larmer. I don't know, jeg tør ikke sige det. Men hvis de kommer herover, så skriger jeg. Hvis det i hvert fald ikke er nogen venlige. Jeg håber det er venlige. Det ligner det ikke. Det må jeg sige. Kunne det være en af de der kannibaler, der stjal lille Billy? Fordi hvis det var det, kan jeg godt sige dig, de får tæsk. Åh ja, nu kommer vi lidt for tæt på det. Altså, de var her lige før. Og det gør så automatisk, at jeg ikke bryder mig om at være der. Hvis vi lige får hugget det sidste her, så kan vi lave et hunting shelter, og så vil der altid stå, hvor det her sted det var, så vi kan finde tilbage. Og jeg er træt nu. Ja, ja. Selvfølgelig. Selvfølgelig mangler vi et. Mangler lige et enkelt stykke, og vi vender om. Hvad har vi der? Der. Fantastisk. Se, nu vil der altid stå hjem lige her. Fuck dig, fugl. Nå. Ej, der var en edderkop. Fucking dræb den. Ad, den er stor. Dræb den. Dræb den. Dræb den. Dræb den. Stikker den ikke? Kan den ikke dø? Ej, for helvede, lad den. Ej. Det der, det gør vi. Okay. Vi finder en anden vej ned. Det gør vi. Vi skal bare tage det. Stille og roligt. Stille og roligt, og det første jeg gør, det er at løbe. Altså. Ej, hvis jeg bliver forfulgt af dem der. Så nu har vi set det. Og hvad synes jeg om det? Ikke særlig kønt. Altså jo, husene det var, indtil jeg fandt ud af, at der faktisk sådan levede tingene. Så var det sådan meget mindre kønt. Og vi kan ikke have flere fisk. Der var noget nede i vand. Fuck, den er jo gigantisk. Der er sgu også shelters her. Altså, hvad skal der ske? Hallo? Drenge? Drenge? Åh nej, jeg har ingen venner. Vent, det var sgu da lige ved siden af.
Hallo? Okay, det er måske en lille smule træls. Hey. Takker. Okay, vi er sultne. Har vi noget sådan... Vi har ikke noget kogt. Nej. Hvad kan vi? Og vi har masser af ræb. Vi kan lige så godt starte på hullet. Okay, jeg kan godt mærke, den her ø, eller hvad end vi er landet på, den er begyndt at gøre, så jeg ser synet. Det er helt klart. Hvor er mit bålænde? Hvor er bål? Hvor bål? Hvor bål? Hvor bål? Bål? Hallo? Jeg kan ikke finde mit bål. Jeg sværger, altså det var ikke så langt væk fra huset. Hallo? Og nam. Om den kunne godt spises, åbenbart. Men hvor er mit bål? Jeg kan ikke finde mit bål. Hvad skal der ske for det? Genji, fuck af. Nej, okay. Det er forsvundet. Pist væk. Nå. Men med det gjort, vi har fået udforsket endnu en gang. Og med det sagt, så vil jeg gerne afslutte episoden. Håber I nåede sig med. Håber kvaliteten er bedre. Håber ikke lyden, den var specielt slem. Det kan I eventuelt skrive i kommentarfeltet. Om den er for lav nu, I don't know. Vi ses.